Hej så alle sammen, det er mig Gamer her, og velkommen til PC Building Simulator. Okay, i dag der prøver vi det her spil her. Det var et, jeg så inde på Steam. Så jeg har prøvet, jeg livestreamede lidt her i går, og havde faktisk rimelig godt succes med det. Så jeg tænker, at i dag, der skal I i hvert fald heller ikke snydes for det, det er helt sikkert. Spillet der går ud på, som det er navnet, det siger, at du får nogle computer hjem og sådan noget der. Og de computer der, hvad det hedder, skal du så lave forskellige ting med. Såsom at bygge dem større, lave dem og alt det her løg der. Okay, jeg har allerede minus 5 kroner, det er, eller $15. Det er rimelig crazy, tænker jeg. Det er rimelig vildt. Nej, nej, vi har faktisk ikke engang brug for alt det der halløj. Når jeg lige kommer til at tænke på det. Vi skal jo bare have sat, hvad hedder det? Virus og det her løg. Skal vi jo bare have kørt. Så må den dog, det kan blive så et stort problem. Det er et tvivl, jeg på, det kan. Som I nok kan se, så har jeg fået en lidt anden mikrofon. Den her, jeg har her. Og sådan noget der. Det var fordi, at den anden mikrofon, jeg havde, det var en, jeg lånte min kæreste. Og sådan noget der. Så nu har jeg altså købt den her i stedet for. Det er bare et ganske almindeligt headset, som I nok kan se og sådan noget. Ja, lad os installere noget antivirus her. Meget af det, det har jeg allerede lavet, som sagt, jeg streamede det i går her, og ja. Så meget af det, det har jeg i hvert fald lavet. Restart, ja tak. Jeg kom i level 3 i går, ind på min Steam stream. Så det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Bortset fra, at jeg havde underskud hele tiden. Der var vildt så mange viruser, det her halløj her. Igen, hvis I har lyst, så må I meget gerne komme ind og tjek det ud, når der er. Jeg livestreamer det der, det kunne være super fedt, hvis I ville det. Jeg livestreamer som udgangspunkt. Okay, hvorfor i alverden skete der nu lige med lyden her? Okay, der er stadig lidt wonky spil der. Sådan der, så er 85 plus. Okay, nu begynder jobben at komme. Antivirus, hvad står der? Hey there, I just wanted to say thank you for fixing my PC. It's boothing faster than it has in years. I didn't realize your uncle had gone away. Looks like the business is good in hand through Gary. Okay. Hvad er det, du vil have? Du vil have fjernet virusprogram og fjernet støv. Okay, men ved du hvad? Det kan vi sådan set godt gøre. Hvad står der? Broken grafikkort. Den er ikke god. Et ødelagt grafikkort, det er aldrig godt. Okay, jeg skal lige have. Sådan der. Det er jo behageligt, når ens ører begynder at kløre. Okay. Grafikkort. Et ødelagt grafikkort, der er bedre end en 70. 970, det vil sige, det må være det der. Og et. Hvad hedder det? Harddisk. På en 500 watt, eller på en 500 gigabyte, okay. Fik jeg ikke trykke her? Okay, nu fik jeg trykke, sådan der. Okay, hvad står der? Account overdraw. Ja, det er lidt noget shit, man er nødt til det til at starte på. Men i hvert fald, I kan se, man skal være sådan, hvis I kan se det nede i bunden her, så står der, you must be level 3 to build the second working bench. Og så er det jo level 8, det vil sige, når jeg er så, når jeg kommer op, så kan jeg faktisk begynde at lave en hel del mere. Så kan jeg faktisk tage tre computer en gang. Det er faktisk rimelig fedt, det glæder jeg mig lidt til at afprøve. I hvert fald, nu er vores ene dag her færdig, så jeg tænker, at vi kan lige gøre det her. Så kan du gå herind og sådan noget, og så end of day, bang. Så har jeg fået de nye stof, og jeg har fået en ny computer. Eller det har jeg så ikke. Skal jeg bare lige have cleaned den her en tur. Det er et rimelig sjovt spil, hvis man kan lide det. Man kan vel sige, at det er faktisk at øve, så man kan jo faktisk blive rimelig god til at lave computer, hvis der er, man har lyst til det. Okay, jeg tænker, at nu gider jeg altså ikke bål mere med det her lyd, halløj noget her. Det er åbenbart lidt wonky, som alt andet. Ja, la la la, sådan der. Og nok ind på grund af, så støvt det her løg her, det kan blive. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Uh,
Okay, så tror jeg nok, hvad står der så? Clean out dust and remove virus. Okay, så vi skal, nu har vi gjort det, og så skal vi lige have lavet virusprogrammerne her. Sjov, man ikke selv kan lave det, det giver ingen mening. Jeg vil da mene, at det er sgu da ikke så svært at lave viruser. Eller er det bare mig? Eller ikke lave viruser, men få viruserne væk. Det er det aldrig, det er det. Altså, det er et freaking program, det kræver, det er det. Jeg tænker, det kan da ikke være så svært. Jeg prøver at gøre det da. Og jeg har ikke en særlig meget forstand på det her computer eller noget. Sådan der. Så er vi faktisk klar til at have startet den op. Så skal vi bare have fjernet de her åndssvagt latterlige viruser. Og lad os fjerne dem her også. Som I kan se, så har jeg valgt at sætte webcam på i dag, og det tænker jeg, at ja, hvorfor egentlig ikke? Jeg synes, at sådan et spil her, det gør ikke noget, man har view, eller hvad man har webcam på der. Og lad os se, hvor meget har den. Holy crap, man. 200. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Kan du være død nu? Nej, sådan. Så har vi en play eller en computer mere. Vi kan med at gøre. Sådan der. Og lad os så se, hvad vi har ellers af gode ting at sige her. Vi har hvad? Vi har collect, og vi har acceptere, og vi kan acceptere, og vi kan... Hvad står der? I'm not very good with computers, but mine is just working. Isn't working, probably. It's been getting very hot lately and running slower and slower. I don't think I can hear the fan anymore. It lives on the floor of my... okay. Replace air cooler, clean out dust. Okay, det vil sige, at de skal have en ny kølersystem her. Jeg tænker, det gør faktisk ikke noget, vi har lidt forskellige ting her. Og lad os bare smække. Sådan der. Godt. Og lad os løbe herhen, og så sov til morgen. Sådan der. Oh ja. Okay, hvad er det? Skal vi... Ved du hvad, vi tager den her til at starte på. Lad os gøre det. Sådan der, og hvad står der så? Så står der... Replace graphic card. Installation... Installation... Okay. Det burde vi godt kunne. Sådan der. Og så skal vi bare have... den der. Sådan der. Og installere et nyt grafikkort. Grafikkort. Der, og det er den der. Er det ikke? Er det ikke den? Hvad står der? Installation og... Der er den der. Eller hvad? Var det mig, der tog fejl her? Det var den der. Sådan der. Okay, det var mig, der tog fejl. Sådan der. Det er nogle fede kabinetter, de har. Det er helt sikkert det. Kan man ikke. Det kan man altså ikke sige noget imod. Det er i hvert fald 10 gange federe end middag. Og den der. Sådan der. Så kan den bare startes op. Leave the door, super, den er fuldt funktionabel. Eller funktibel, ja, nemlig den virker 100%. Kan vi også sige, det er 10 gange nemmere at sige det. Sådan der. vi tager bare den her. Bare fordi vi kan, sådan der, og hvad den skal have, den skal have en ny harddisk. Den skal have en ny harddisk, hedder det. Nardisk. Haha. Nardisk. What in the name er en nardisk? Det, hvis der er nogen, der ved, hvad en nardisk er, så må I meget gerne sige det. Jeg ved det nemlig ikke. Remove. Okay, det er så lidt svært med de her ledninger. Det kunne de måske godt lige have lavet om på et eller andet mærkeligt måde. Nu skal den her lige skubbes ud, og den der skal tages væk. Sådan der. Og harddisk, memory. Storage, det skal være harddisk, den skal være...
Sådan der. Godt skubbe den ind. Og kabel. Sådan der, og kabel. Og sådan der. Yeah. Det kører jo mega godt, det her. Det kan godt være, at jeg skulle slå mig ned som PC-builder. In the real life. Ved jeg ikke. Ej, det vil nok ikke gå så godt. Jeg har lavet en hel del fejl. Plus allerede nu har jeg minus $200. Altså, det er ikke ligefrem et firma, jeg kunne tænke mig at køre videre på, hvis der man har minus hele tiden. Så kunne jeg godt undvære det. Nå, hvad står der så? Boot the PC. Sådan der. Okay. Wow. Gør det måske lidt. Og måske ikke så godt. Og jeg ikke på en computer på den måde. Hvad står der så her? Hvad vil det han have? Clean out dust. Wow. Okay, det er et fedt kabinet. Det er helt lilla. Det er cool. Wow. Det var ikke en computer, der er en tørretrumler, mand. What the hell har de lavet? Det var da imponerende. Hold da helt op. Tror på, der skal resettes et eller andet nyt her, der. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Gør rent, gør rent, gør rent. Sådan der. Okay, nu er den pæn igen. Sådan der, og så skal vi have... Hvor er den der? Nej. Der var den. Broken, broken. Bare for at være sød, så får du altså den her. Ej, det gør du så ikke. Vi skal lige have, det er en ting, jeg altid skal huske. Altid kølerplads på. Og så kan vi smække den på. Sådan der. Jo, yep, baby. Og sådan der. Er det ikke? Oh, det var sådan. Super. Okay. Vi skal bare have kabler. Nej, vi skal lige have sat den her på. Vi skal lige huske at have sat den her på. Sådan der. Og sådan der. Okay. Og så kan vi. Skal vi lige have den der. Jeg ved godt, man bare kan trykke på 1, 2, 3, 4 og det der halløj der, men... Ved jeg ikke. Jeg synes ikke rigtig, at jeg gider på den måde. Jeg synes, det er lidt... Goddammit! Det er lidt svært at styre det her. Er det så, ja? Var det det? Leave the door, okie dokie. Sådan der. Var det ikke tre stykker computer nu? Var det ikke det? Tre stykker... Åh, jo baby. Tre computer allerede nu. Det kører jo freaking awesome, det her. Kan så meget godt blive PC-builder, det er helt sikkert. Collect. Åh, 500 laps der, mand. Wow. 300 lapper der. Åh, her. Og en 200 lap der. Help, quickly. Jeg står. Hello, mate. I need your help. My mom's brand new PC and I think I clicked on something I shouldn't. Now it's really... Ja, kunne det være det der, der starter med P? Du har været inde og kigge på din gris. Kan jeg bare lade være med det? Okay, og den her, den skal have RAM. Og en motherboard. Okay. Det vil sige RAM, det vil sige gigabyte, det vil sige gigabyte, gigabyte, det vil sige 16 gigabyte. RAM, det vil sige, du kan få dem der, og så kan du få. Vi tager dem der, og så tager vi, bum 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 bum. Åh gud, nu har jeg fået hik. Det var ikke så godt. Er det ikke sådan cirka det, vi tager? Det er det, det vi tager. Sådan der. Okay, så lad os se. Hvis jeg trykker her, og jeg trykker end of day. Sådan der, så har jeg fået tre nye computer ind. Plus masser af lækre stoffer. Det er altså yummy. Det er altså nam. Upgrade. Hvad står der? Okay, ved du hvad vi... Den her, den skal være færdig til morgen. Det vil sige, vi... Det kan sådan set. Det er den her, der har første. Den skal have hvad? Den skal faktisk bare have... Virusprogram. Det vil sige, den skal have den der. Og den prøver vi derind. Og så skal den have dem der. Og den prøver vi herind. Den er...
Sådan der. Det er ikke fordi, hvis man regner med, at computerne her, de har FPS og det basker, så kan I godt glemme det. Det har de i hvert fald ikke. Det er virkelig noget værre. Altså, hvis det var mig, der havde sådan en computer her, så tror jeg bare, at jeg havde smidt den ud for lang tid siden. Det er fuldstændig crazy. Det er virkelig, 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 virkelig åndssvagt. Reboot? Ja tak. Eller reboot. Genstart. Sådan der. Og sådan der. Og så tager vi også lige lidt at drikke. Sådan der. Okay, så er du færdig, ikke? Jo, du er færdig. Super. Kom. Og sådan der. Okay, hvad er det så med dem her? Upgrade. Og den her, den skal jeg replay. Ved du hvad, vi starter med den her. Åh, det er altså lækker kabinet, det her, hva'? Wow. What the hell? Okay, jeg ved ikke helt, hvad det var. Okay, du skal have not plugged in. No shit. Sådan der. Og du skal have replaced bundkort, eller rammen her. Hov, ikke så højt op. Sådan der. Jeps, og så ud med dig. Og så er det ram memory. Okay, vi har mange af de her memory her, der er noget her, så vi prøver sådan set bare på dem på, og den her på. Det er faktisk det værste, jeg ved med computer, det er, når man skal skifte ram. Jeg synes simpelthen, det er så håbløst. Det er fuldstændig åndssvagt en gang imellem. Jeg synes godt nok, det nogle gange, der er det godt nok, der er det altså svært at få det, dem til at sidde. What the hell? Okay. Faktisk et rimelig lækker kabinet, det her. Det var dig, der havde været inde på et eller andet PC-side og lavet et eller andet shit derinde, din gris. Gør bare lade være med det, kan du. Boot the PC, and the PC is booting. Woohoo! Det kører jo grandgiveligt godt, det her. Jeg kunne så meget lave computer og løbe af det. Det er helt sikkert. Replaced motherboard. Okay, du kan da godt få en ny motherboard ind. Sådan der. Nu er det faktisk lige for, at vi snart kan få den her working bench. Okay, det vil sige, alt det her shit, det skal væk. Det bliver noget værre noget, gør det. Sådan der. Ryk med dig. Kom nu. Wow, det er svært det her. Det er faktisk ualmindeligt svært. Godt nok. Okay, ved du hvad. Sådan der. Væk med dig. Og sådan der. Og du skal væk. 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 Okay, se, her kommer det tricky, så det har jeg aldrig rigtig forstået det her. Det kan være, at I giver mig en mening om det. Hvis I kan, så lige læg det i kommentaren. Hvorfor i alverden skal de her væk? Det forstår jeg ikke. Og måske alle de her små åndssvage skruer her væk. Det giver ingen mening, synes jeg ikke. Bare for at få grafik eller bundkortet væk. Det forstår jeg virkelig ikke. Broken. Okay, du har simpelthen smadret dit bundkort, din abe. Det var da ikke særlig smart, hva'? Altså, så skal man til at... Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg har aldrig gjort det. Det kan være, jeg skal begynde på det. Det kan være, jeg skal begynde på at fjerne dem der også. Jeg fandt faktisk ud af en ting. Det er faktisk lidt noget lort, jeg spiller det her spil her. Fordi jeg laver computer, der er 10 gange bedre end min egen. Det er altså ikke så smart. Det er jeg ikke særlig tilfreds med. Sådan der. Køl og plast. Jeg kunne lige få en lille. Memory. Smæk vi den på. Og den her på. Og vi smider rammen der på. Og så skal vi til det der igen.
Okay, det der, det hader jeg virkelig mere end noget andet. Det er som ikke at øve det her. Man er nødt til det hele tiden. Ah, kom nu over. Sådan der. Og sådan der. Yay! Godt. Nu skal vi bare have... Sådan der. Har vi ikke enig om, det er det? Det er det. Mere er det ikke at lave. Så skal den bare skrues fast igen. Så vi kan komme videre med det her. Lalalala. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Woohoo! Boot. Boot. Jeg sagde boot. Gider du godt at tænde? Okay, hvorfor gider den? Okay, hvorfor gider den ikke det? Og jeg er bange for, at jeg har hørt, at computeren... Goddammit. Det er ikke godt. Hvad har jeg lavet? Det er ikke så fedt, det her. Hvad har jeg glemt? Lad os lige se, hvad har jeg glemt? Jeg har dem, der sat til. Jeg har den, der sat til. Jeg har... Ah! Okay, jeg mangler den der. Freak. Okay, det er lidt noget shit. Okay, skal vi ikke sige, at jeg er tilbage igen lige om lidt, når jeg har fundet ud af det her? Jeg tror nok, jeg er kommet til at ødelægge en mands computer her. Det er ikke godt. Vi ses lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, nu fandt jeg ud af, hvad det var. Jeg kom til at huske på, at jeg glemte at sætte den kabel, der går herfra, og så op til tænd sluk knappen. Det var den, jeg havde glemt. Jeg kunne bare ikke finde den. Og det skal man lige huske på næste gang, når der man har lyst til at lave sådan nogle ting. Aldrig nogensinde glemme den. Sådan der, så starter den ned med mig. Woohoo! Sådan der. Okay. Okay, det var den her, der skulle være færdig til, hvornår? Collect payment from email. Collect can... Okay, sådan der. Okay. Det var lækkert. Sådan der. Så lad os lige få... mine mønter ud af det her. Dankeschön. Stuff for my daughter's new PC. Collect. And collect. Woohoo! Hvad? Hey! I recently upgraded my PC, but... okay, på den måde. Yeps, okay. Thumb-based. Okay, sådan der. I hvert fald så er jeg slut for i dag, kan jeg mærke. Eller, kan jeg i hvert fald se på tiden. Så i hvert fald, jeg håber, I har nydt den her lille afsnit af my PC building simulation, har du noget? Er jeg god til det? Er jeg dårlig til det? Jeg ved det ikke. Måske, måske ikke. Jeg ved ikke helt. Det er lidt anderledes i forhold til, hvad man gør i virkeligheden, vil jeg sige. I hvert fald, jeg tror, det her spil her, det vil have en del potentiale og sådan noget der. Jeg tror, jeg vil lave det sådan, at jeg laver noget afsnit med det her, og så må vi se, hvordan I synes om det. I hvert fald, hvis I kunne lide den her, så må I meget gerne må vide det ved, at I lige trykker på den der lille like-knap. Og hvad ellers til dem af jer, der ikke har gjort det, så må I meget gerne subscribe til mig. Og husk at trykke på den lille klokke der, så får I en besked lige sådan, når der er et eller andet, der kommer op omkring mig, hvad jeg har lavet eller sådan noget. I hvert fald vil jeg bare afslutte den her og så sige mega mange tak, fordi I ser med. Det er jeg utrolig glad for. Jeg håber, vi ses næste gang.